Rotary Leadership Institute, RLI, er et tilbud til dig, der vil udvide dit netværk og dit lederpotentiale. RLI er et kort, men intensivt internationalt kursusforløb, som for første gang udbydes i Danmark. Frederiksberg Slot danner rammerne for de første 15-20 deltagere. En dag i august, en dag i november og en dag i marts 2012. RLI er et tilbud til dig, der vil gøre en forskel i din Rotary-klub. Det er et tilbud til dig, der vil bruge Rotary-aktiviteter som en del af din virksomheds sociale engagement. RLI er et tilbud til dig med humør og kvaliteter, som Rotary ikke må gå glip af. Derfor er det en win-win investering. Du bidrager med din tid og Rotary med RLI. På samme måde som alt andet i Rotary er RLI som vin og libeton. Det er kun virkelig en fornøjelse, når det deles med andre. Udvid dit netværk i Rotary. Tag med på RLI.